Hej så. Velkommen til Nørden og Nuben. Du er Nuben. Du er Nørden. Ja. Og det vi er kommet frem til, dels fordi det ikke rimer, men der er end i begge dele. Og du er Nuben. Det er jeg bestemt, især når det kommer til gaming, og du er nørd. Og det er især når det kommer til gaming. Mm. Til gengæld så er jeg en nørd, når det kommer til film. Og du er ikke helt noob. Nej, jeg ser film. Men i forhold til mig. Det er rigtigt. Der er du måske lidt noobet. Også fordi jeg er jo heller ikke helt noob i al form for spil. Der er jo lige nogle få undtagelser, men hvis man skulle gå ind i dit univers, så er jeg. Det er rigtigt. Og hele den her ting, den kom så egentlig af, at jeg udfordrede dig til et enkelt spil. Som du synes var godt. Som jeg synes var godt, og som jeg på en eller anden måde havde fundet frem til. Og som jeg normalt ikke ville spille. Det der hedder Shadow of Mordor, som er et fint spil. Mm-hmm. Og for nu har jeg jo spillet det. Ja, og det jeg så sagde til Henrik, det var: Henrik, jeg ved du holder af spil, og jeg har fundet det her, jeg tror det er lige dig. Men kan du så ikke give mig et spil som jeg kunne spille? Og det gjorde du så. Og så skulle vi så spille hver hinandens anbefalinger, og så finde ud af, kunne det noget. Og det er også bare for at sige, at det vi gør her, det er, at vi tager bare en snak, stille og roligt, om de spiller. Jeg synes, vi skal starte ud med, du har spillet Heroes of the Storm. Ja, og der er vi nok... Vil du ikke fortælle lidt om det? Vi er nok ude af nogle definitioner af, hvad det vil sige at spille et spil. Jeg har set introen, det har jeg, og jeg har oprettet en bruger på Battle.net. Det er rigtigt. Det hedder Battle.net. Det tog rigtig lang tid, fordi at jeg havde meget lav hastighed af internet, da jeg endelig fik det lavet. Så det brugte jeg meget tid på at bande og svogle over. Men endelig med dig i røret og med flere forskellige tastaturklik, fik jeg endelig lavet en bruger og kom så ind på Heroes of the Storm. Der begynder jeg så at figurere lidt rundt, og jeg spørger så dig, hvordan styrer jeg manden? Og nu siger du manden, og det der er det fede ved Heroes of the Storm, det er en MOBA, som foregår på nogle forskellige maps. Der er nogen, der siger, at det ikke er en af de klassiske MOBA'er, som eksempelvis Dota 2 eller League of Legends, som har et noget større omfang. Det der er det gode ved Heroes of the Storm, det er til gengæld, at vi får lov til at spille nogle af vores hovedkarakterer fra nogle af Blizzards spil, som eksempelvis Diablo 3, StarCraft, Overwatch og ikke mindst World of Warcraft. Og så noget med spil. Men det der var i det, som jeg synes var meget morsomt, det var at Patrick og jeg, vi skriver lidt sammen, og endelig vi skal jo spille sammen inde på spillet. Og endelig så kommer beskeden: hvordan gør jeg det her? Hvordan styrer man ham? Hvortil jeg får svaret: du skal bruge musen. Og det er der sker et lille meltdown ind i mit hoved, fordi jeg har ikke nogen mus. Og jeg bebrejder selvfølgelig dig, Henrik, for ikke lige at fortælle, at man skal bruge mus i det her spil, for hvor skulle jeg vide det fra? Og din reaktion er rimelig priceless, fordi du bare er sådan: har du ikke nogen mus, du er den største noob i verden! Så jeg har ikke prøvet så meget, men jeg fandt ud af, at jeg kunne godt bruge en pad, mousepad, eller hvad det hedder, på min MacBook. For dem, der spiller MOBA'er derude, det er stort set umuligt. Man kommer ikke til at vinde mange spil, og man kommer ikke til at slå særlig mange af modstanderens Jeg fandt nok ud af det. Altså, jeg sagde, kan jeg ikke bare gøre det på mit niveau, det nu kan? Og jeg fik svaret: nej, du skal stoppe. Ja, du skal ikke. Du skal slet ikke være med. Så det har du så ikke spillet mere? Jeg har ikke spillet så meget mere end det, nej. Challenge taken lige der. Ja. Så vi må se hvad ellers. Men så synes jeg også, så må jeg næsten have til næste gang. Så må du give mig et konsolspil, jeg kan prøve. Det er også okay. Det vil jeg tænke over. Ja. Du har så spillet Shadow of Mordor. Det har jeg. På hvilken platform? Jeg spillede det på, fordi det der var det gode, det er jo, at det er et gammelt spil. Ja, det er fra 14, er det ikke? Jo, det tror jeg faktisk passer rigtig godt. Og det fandt jeg ud af, det skulle jeg ikke betale mange knaster for, når man køber det brugt. Nej. Så derfor så var det også nemmere at tage udfordringen. Mm-hmm. Men hvad kan jeg sige? Jeg var svært underholdt i de 4 timer, jeg spillede. Jeg har dog læst mig til, at der er en 20-25 timer i det alt i alt. Ja. Hvis man prøver det første gang, måske. Nu har jeg gennemført det 4 gange. Så man kan sige, at du går op i de ting, som du så ender med at spille. Jo, jamen det kan man sige. Altså, hvis jeg først bliver fanget, så bliver jeg også fanget. Men der er Shadow of Mordor også det første, som rent faktisk har fanget.
Men kan du ikke så nogle spil? Ellers så er jeg mere på, det kan jeg godt afsløre nu, første afsnit, sportsspil. Så noget FIFA, NBA, den slags. Men ikke Pro Evolution Soccer? Ikke Pro Evolution Soccer, men det synes jeg, vi synes, det er en særskilt. Fordi der har vi altså en stor fan i begge lejre her. Præcis, og du den, har jo spillet og, begge spil. Det er meget, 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 meget spændt. Og den diskussion vil jeg meget gerne tage på et andet tidspunkt. Men Shadow of Mordor, du er den, der har spillet det absolut mest. Hvis du skulle lige måske se i det hele taget. vi sad og regnede os frem til, at hvor mange mennesker, som har købt spillet, der rent faktisk gennemført det fire gange, der er du måske i top 100 over de mange tusinde eksemplarer, der blev solgt. Altså hvis man tog alle mennesker i verden lige nu og sagde, gennemfør hurtigst muligt, så ville jeg være i den 0,0001%, der det hurtigst. Det er det, vi inden for gamingen kalder en speedrunner. Ja, der findes mennesker derude. Okay, nu er jeg simpelthen nødt til lige at sige en ting. Hvis du kan gennemføre spil rigtig, rigtig hurtigt, så er du som regel ikke særlig hurtig til at løbe. Og det er det, jeg forbinder med en speedrun. Nej, men det er meget smukt set. Det er virkelig, virkelig svært at løbe hurtigt, efter man har indtaget så mange chips. Jamen, det er rigtigt, som man kan have, når man har spillet. Men vi har jo mange fede udtryk i gamingens verden. Speedrunner er en, der har specialiseret sig inden for specifikke spil og kunne gennemføre dem bare hurtigt. Okay. Og det kan man faktisk få sindssygt mange YouTube-hits på. Ja. Så hvis du kan virkelig speedrun, så skal vi måske overveje. Det kan da godt være, vi skal gøre det. Men du blev glad for spillet. Det gjorde jeg, og så sendte jeg det videre til dig. Hvad synes du om det? Jeg er glad for det. Det jeg har noget at spille. Den eneste udfordring, jeg har haft, det er, at der er udkommet rigtig, rigtig mange spændende spil i den samme periode her. Ja, jeg ved godt, det er lidt hårdt. Udfordringen ved spillet er, at der er andre spil, der også er gode. Nej, i forhold til, at jeg ikke har fået spillet det så meget. Ja, skat, jeg synes også, at du er dejlig. Men udfordringen for mig er, at der findes så mange andre dejlige. Altså, du kan ikke se, at udfordringen er, at der findes noget andet. Nej, der er 24 timer på et døgn. Det er der. Ja. Og det spillet tager 24 timer. You do the math. Nej, men jeg vil sige så meget. Det er et tredjepersons hack and slash spil. Det er det. Det foregår i Slash har jeg lige lært, hvad det betyder. Ja, og det foregår i Middle Earth, i Midgård-universet fra Ringens Herre. Der er nogle sidekarakterer, som man kender fra filmene. Det er der, og så er der en hovedkarakter, man ikke kender fra filmene. Præcis, og du er en hovedkarakter. Historien er faktisk rigtig godt skruet sammen, der er godt stemmeskuespil. Det er der. Der er masser af små episoder, hvor sidekaraktererne, vi kender fra film og bøger, blender sig ind, som jeg synes virker rigtig, rigtig godt. Men hvad der i mine øjne, efter at have spillet i hvert fald 4 timer af det her, fungerer rigtig godt, det er kampsystemet. Jeg synes, det er en fornøjelse at slå ihjel i det spil. Nå, men det er det jo. Det er jo ikke, det er jo primært orker. Der er så mange måde, man kan gøre det på. Altså, det er en fornøjelse, fordi på et tidspunkt, så kan man udfordre sig selv til at sige, okay, jeg vil kun slå ihjel på denne her bestialske måde. Præcis. Jeg kan godt lide at hoppe op fra, ned på folk. Ja, og jeg er jo så kommet dertil. Buepil? Jeg har altid været glad for buepil. Det er ligesom, når jeg har spillet, jeg kan godt lide, når man skyder på lang afstand. Jeg kan også bedst lide at score på langskud i FIFA. Jeg kan også bedst lide at være sniper i forskellige militær. Og score 3 points i NBA. Og score 3 points i NBA. Ja. Der er faktisk et mønster. Lav et langkast i curling. Nej. Jeg kan godt lide langskud. Så ja, buerpil. Men det jeg også godt kan lide, det er, at man kan, jeg ved ikke om du er kommet dertil endnu, men man kan få sådan nogle daggers, som man kan kaste afsted. Sådan noget. Og hvis du først kommer op på et højt niveau, så kan du kaste 3 afsted meget hurtigt efter hinanden. Ellers er det sådan noget. Først så er det sådan noget. Og så kommer du til. Og når du så kommer til mit niveau, hvor du har en særlig rune. Og så laver du sådan en Legolas ting. Nej, så... nej. Okay. Så, hvad hedder det, så kommer der ild i den, du sender. Så du skal bare sende en sted, så siger bare bang, bang, bang. Og så lægger de bare ned alle sammen, fordi brænder, og så er det fedt. Og det er super, super fedt. Ja. Og det gør du... Er det sjovt? Sådan noget synes jeg normalt aldrig er fedt, men det ser bare så fedt ud lige i det spil. Og man føler sig enormt mægtig, fordi nogle gange så er du virkelig i en klasse af orker. Ja. Og langsomt bare, man skal hele tiden dodge, og så slagen. Det føles ufatteligt godt. Det gør det. Og det minder meget om faktisk det release-spil, der var tilbage til PlayStation 3, der hed Heavenly Sword. Det gav jeg også. Jamen, det er et fantastisk spil, hack and slash, om end ikke ligesom med den samme tyngde som her. Ja. Hvis vi skal summere op, ja. Jeg kan anbefale det.
Det kan jeg også. Jeg tror faktisk, jeg vil spille det. Jeg havde faktisk glemt, hvor godt det var. Ja, det synes jeg klart, du skal gøre. Og næste gang, så må vi lige have spillet nogle nye spil. Det gør vi. Give hinanden nogle udfordringer. Okay, kan vi ikke gøre sådan her? Næste gang, så har vi spillet... I kan også derude. Ja. De tre mennesker, der følger med. I har jo fortjent diskussionen om Pro Evolution og FIFA. Åh, ja. Den har I fortjent. Den skal vi nok komme til. Den behøver ikke at bede om. Mm. Men hvis der er andre spil... Som I tænker, prøv dem her. Så kan vi godt tage dem. Ja. Og meget gerne nogen, som ikke koster 600 kroner, fordi de lige er udkommet. Det er fedt, at vi kan købe brugt. Det er vi begge to store tilhængere af. Ja. Og der kan man jo få rigtig, rigtig gode spil, og sådan noget til 150-200 kroner. Bestemt. Lad os prøve det. Ja, det var nørden. Det er dig. Det er rigtigt. Ja. Det var nuben. Yes. Det var nørden og nuben for den her gang. Tak for den gang. Vi ses. Hej.